Og en forestilling om demokrati, det er noget af det handler om, når vi nu skal en tur i byen. Vi har bedt Politikens anmeldere at se på, hvad der rører sig inden for blandt andet gastronomi, underholdning og musik. God fornøjelse. Vi lever i et demokrati, altså et folkestyre. Det er de fleste af os klar over, men få grubler så meget over det, at de ligefrem kreerer en teaterforestilling om demokratiets bagsider. Den fysiologiske forestilling Democracy, der med ord og mimik fortæller om politikeren, der kæmper for stemmerne og måske kommer til at affyre en lille hvid løgn.